Så Lena, vil du ikke starte med at fortælle, hvem du er? Jeg hedder Lene og er 59 og har altid haft runde former. Men inden for de sidste 10 år, der gik det galt med vægten. Og mit helbred og en blodprop. Og så sad jeg en aften sidste år og tænkte, nu skal der ske noget, for om 2 år bliver jeg 60. Og så vil jeg godt se præsentabel ud. Være stolt af den dame, jeg så i spejlet. Ja. Og så mødte jeg dig, Niklas. Så mødte du mig, ja. Ja. Og det er et års tid siden. Det er et års tid siden, ja. Ja. Helt fantastisk forløb. Ja. Og så er vi kommet... der er jo ikke en tvivl om, vi kommer langt. Altså, vi er kommet rigtig langt. Ja. Men jeg synes, at det, der er fedt ved det, det er, at det ikke bare for dig har været vægttab. Nej. Det har mit kolesteroltal, mit blodtryk. Jeg var tæt på at have diabetes. Alle de tal er normalt. Alt er normalt. Jeg føler, at jeg har fået livet tilbage. Mm. Jeg er glad. Jeg er glad hver morgen, jeg vågner. Jeg sover om natten. Alt det, som mennesker tager for givet, det har jeg fået i gave ved at starte et forløb hos dig. Det er... Når man hører det, så det er noget helt andet. Altså, når man sådan, jeg ved godt, jeg gør rigtig meget, ikke også? Ja. Men når sådan at høre det, og man kan mærke det, med sådan, hvor meget man gør en forskel. Jeg tror ikke, der er nogen, der kan forstå sådan den følelse, man får, at man hjælper andre mennesker på den måde. Man skal selvfølgelig også, man skal måske være født til med det der med, at man gerne vil hjælpe andre mennesker. Jeg tror ikke bare, det er noget, der bare kommer for dig. Og det, jeg blev mig mærke på til at starte med ved dig, det var, at det er jo helt vanvittigt, hvordan du er gået fra så usikker i sig selv, som du lidt bare. Du er den mest sikre kvinde altså nu, den dag i dag. Altså når jeg snakker med dig, så er det bare sådan, jamen det har jeg bare gjort. Altså det der med at skille sig af med nogle ting, det var sådan, jamen det har jeg bare gjort. Nå, okay. Ja. Hvor før der skulle jeg næsten tvinge dig til at gøre det. Ja. Og jeg næsten skulle sidde og tænke om du ikke kunne gøre det, når vi sad og snakkede i telefon sammen. Så det synes jeg, det er vildt. Og så, men også bare møde dig og høre det. Det er noget helt andet. Ja. Det er så fantastisk. Jamen jeg tror ikke, folk forstår det ikke, hvis ikke de selv har stået der, hvor jeg stod. Nej. Hvor var du sådan, altså, hvor var du henne? Altså, kan du fortælle mig lidt, før du kom til mig? Hvordan følte du sådan, det tingene var? De var tunge, depressive, havde lidt opgivet alt. Ja. Livet var hårdt. Ja. Jamen jeg er med på din side, fordi det er sådan, jeg også haft det. Ja. Den der følelse indeni, hvor man bare føler, altså som vi snakkede også om det, på et tidspunkt, det var den der, man føler, at man er ikke nok, men man tænker ikke så meget over det, før du kommer over på den anden side. Nej. Det er skræmmende at tænke på, wow, havde jeg det så dårligt? Ja. Fordi når du er i momentet, så tænker du ikke over det. Så kører dagen, jo, du selvfølgelig tænker du, at jeg skal ske en forskel, men du er ikke bevidst omkring det på den måde, som du er, når du er færdig, fordi man sådan har gået i så mange år og haft det på den måde, og så man finder ud af, wow. Altså, jeg har aldrig været så glad, så lykkelig, som jeg er i dag. Hele mit liv. Ja, det er fuldstændig fantastisk. Ja. Og samtidig, så har du tabt? Jeg har tabt mig 29,1 denne. 30 om en uges tid? Ja. Om en uges tid, så er vi på 30. Ja. Ja. Det er jo også, ja, på et år, altså det var jo også, det ligner jo, vi ligner meget hinanden på det punkt. Med at jeg har jo tabt nogenlunde det samme, som du havde på nogenlunde det samme tidspunkt. Og vi begge to har været nede i det hul der. Ja. Jeg tror ikke, man kan
Jeg tror, jeg har svært ved at forklare, hvordan hullet det føles. Fordi jeg har prøvet nogle gange at snakke med folk om det. Sådan, hvordan det føles at være det hul. Men jeg tror ikke, folk de kan sætte sig ind i det, uanset hvor meget du forklarer det. De kan ikke føle den følelse, jeg har, når du fortæller de her ting. Den følelse, jeg får, det er sådan lidt, jeg får jo mavepussen, når jeg hører det, fordi jeg kan mærke sådan, jeg rører lige tilbage i den tid der. Okay, godt, jeg ikke er der længere. Ja. Du ved, altså det, og det er jo vanvittigt. Altså også bare det, altså, at det er noget, man kan holde fast i nu, end bare det er sådan en midlertidig løsning. Ja. Det er det, der er vigtigt. Men jeg skal ikke være tyk igen. Nej. Slet ikke. Altså, det får du ikke lov til. Nej. Altså, det får du ikke lov til. Som jeg har sagt, du har reddet mit liv. Længere er den ikke. Ja. Og det er jo... Et eller andet sted gør det mig trist, at jeg har haft det så dårligt. Ja. Men jeg er også stolt og glad i dag. Prøv at tænke, hvis du har været 10 år. Ja. Og det er jo også det, som du også fortalte mig, at det er god til det der med altid. Kan man gøre noget ved det? Nej, super, så væk med det. Og det er det samme her. Ja. Det er sket. Heldigvis. Ja. Se det fra den positive side. Heldigvis, så gjorde vi noget ved det. Ja. Og nu står vi her, altså med alle, altså... Ja, men det... Altså, hvad føler du sådan er blevet... Hvis du skulle nævne 5 ting, som du tænker har været bedst for dig efter. Ligesom ved mig, det var sådan det med, at jeg kunne mærke, at jeg kunne trække vejret bedre. At jeg følte, at jeg var mere smidig og mere sådan fleksibel og sådan nogle ting. Og samtidig så også det, at jeg kunne mærke, at min vejrtrækning blev sådan helt... Jeg følte, at hvis jeg tænker tilbage, så følte jeg faktisk, at jeg havde 10 kilo fedt på mine lunger dengang. Fordi nu kan jeg mærke, at jeg trækker vejret på en helt anden måde. Jeg føler mig mere livagtig. Det er sådan nogle af de ting, jeg bemærkede, dengang jeg kom over på den anden side med det. Ja. Hvad er du blevet mest mærke på? Min søvn. Ja. Jeg sov førhen hvis jeg fik 3, 4, 5 timer, så var det mig. Mm. Vågen flere gange om natten og lidt depressiv. Havde mange grå tanker. Var ikke lidt negativ, selvom jeg forsøgte at være glad. Jeg forsøgte at smile. Og jeg var ulykkelig. Ja. Ja. Så jeg får mere energi. Jeg er positiv. Alting kan lykkes. Alting kan lykkes. Ja. Det er jeg levende bevis på. Det er en vanvittig egenskab. Ja. Altså det er jo, altså, og det er også derfor, når vi har haft når vi har snakket sammen, ikke også, nogle gange har vi lige haft brug for, du har lige haft brug for at snakke med mig, og der har vi jo altid, der har vi også snakket om det her med, vi har prøvet nu har jeg jo været derovre, hvor du også var, og så prøvede jeg at fortælle dig, jamen, kan vi gøre noget ved det? Mm. Okay, så skal vi bare skubbe det til siden. Og der har du bare slået alt til dig. Du har bare lyttet, lært, få det gjort. Ja. Der har ikke været noget sådan højre og venstre. Det har bare været, okay, jeg hører dig, Niklas. Jeg prøver, bum, virker, færdig. Ja. Det er helt vanvittigt. Jeg ved godt, der er nogen, der siger, jamen, det kan du gøre selv, og det er bare sådan og sådan. Ja, men jeg har også brug for en, som guider, og som indimellem svinger pisken og støtter og opmuntrer og kommer med gode råd og prøv det eller prøv det. Og det gør du. Og du har også bare gjort det, når det er. Og så skal jeg nok gøre det, jeg får besked på. Ja. Ja. Ja, for en ting er jo, nu har jeg jo haft mange, men en ting er jo at starte hos mig, en anden ting er rent faktisk at have lyst til at gøre en forskel. Fordi alle, der kommer ind, er jo ikke ensbetydende med, at du nødvendigvis har sindet til at gøre en forskel. Du skal jo stadigvæk have dig selv, men du skal jo stadigvæk ville det. Det nytter jo ikke noget bare ting, man kan købe sig frem til et forløb, og så virker det.
Altså det kan man jo ikke. Du er jo stadigvæk nødt, der er nødt til at være noget inde i dig. Der er nødt til at være en stemme inde i dig, der siger, kom nu, lad os nu komme ud og få det bedre. Du er nødt til at have den derinde i, ellers kommer det ikke til at fungere. Jamen, var jeg ikke startet i et forløb hos dig, så havde jeg haft sukkersyge og havde stadigvæk haft et forhøjet kolesteroltal og et forhøjet blodtryk og havde ondt i mine muskler og led på grund af vægt. Var det noget, som påvirkede dig rigtig meget, altså sådan før? Ja. Og der var dage, hvor jeg næsten ikke kunne gå, fordi jeg havde så ondt i mine ben, mine fingre, min håndled, mine skuldre, min ryg, jamen det hele. Og nu springer du bare op af sengen om morgenen, eller hvad? Ja, jeg er glad, når jeg vågner. Og jeg sover som mellem 7 og 9 timer hver nat. Og det gør meget søvn. Det har jeg fundet. Ja, det har jeg fundet. Altså, bare den oplagthed, man får. Ja. Altså, den energi, man har om dagen, det er vanvittigt, når først man får en god natsøvn. Ja. Altså, førhen, der kunne jeg også sådan, når man så stod op, altså, jeg har aldrig sovet længe. Men så når man havde fået morgenmad, og man havde gjort det, man skulle lave, og sådan sat sig hen i sofaen eller i en stol, så gik der måske 5 minutter, og så sad man der og halvsov der, ikke? Jamen, ja, fordi kroppen bare er træt. Ja, det er jeg ikke mere. Nej. Jeg har faktisk også, været typen, der har sovet middagslur, fordi at min krop den var træt dengang jo. Nogle gange så kan jeg selvfølgelig godt mærke, at jeg er træt om eftermiddagen, hvis man er ude og lave mange ting. Jeg sad meget i computeren. Men jeg ved, nu ved jeg også, hvor dumt det er, så bare falde så mæt på dagen. Det ødelægger jo din søvn senere hen. Men jeg har også energien til at fortsætte, hvis det giver mening. Mm. Altså, selvom jeg har siddet inde ved computeren i 12 timer, ikke også? Jamen, så har jeg stadigvæk den energi, der gør. Men det er også, fordi man spiser anderledes. Ja. Du spiser ting, som nærer dig. Du spiser også, altså din krop er sundere og raskere. Du får mere vand. Du er mere bevidst omkring de ting. Ja. Men det er jo noget, som jeg går jo ikke bare ind og siger, at du skal spise mindre. Jeg vil jo gerne have fokus på søvn og skridt og vand og alt, og så for at alle ting skal bare stå sådan lige, fordi hvis du ikke ændrer samtlige ting, og du ikke ændrer din mentalitet, din mindset, så kommer du heller ikke nogen vejen, fordi så er det jo bare slankekur. Ja. Det er jo nødt til at være hele vejen rundt. Ja. Du skaber nogle ting, og det kan godt være, at der skal ændres, og det er sådan, tag det stille og roligt. Det er også det, jeg sagde til at starten, hvor jeg faktisk var bekymret for, at du tabte dig så hurtigt. Kan du huske det? Ja. Og jeg sagde, pas nu på, det skal ikke gå for hurtigt. Sørg nu for, at det er noget, du tager skridt efter skridt, men du har jo bare tænkt, Niklas, jeg skal bare, der skal ske noget. Så kørte det bare, det var et lyntog i de der i Kina, det bullet trains. Ja. Det var bare fremad, og der var ikke noget, der kunne stoppe dig. Det var lige før, jeg prøver at presse dig tilbage, så ville du ikke stoppes. Og det synes jeg, det er fedt. Det synes jeg virkelig er dejligt. Helt over. Ja. Men igen, jeg er glad. Jeg er næsten lykkelig. Mm. Og den følelse har jeg aldrig prøvet før. Jo, da jeg fik mine børn. Mm. Men ellers ikke. Ja. Det er sygt. Det er vildt at tænke på. Ja. Men det er jo fordi, du har jo gået og serviceret andre mennesker hele livet, uden at servicere dig selv. Ja. Det er jo det, man gør. Ja. Men det er jo også nemt at gøre, når man får børn. Fordi så lige pludselig så er der jo kun fokus på dem, og så glemmer man lidt sig selv, ikke også? Jo. Og så går der mange år, før man lige tænker, jeg mistede jeg skulle lige mig selv i vejsvinget. Ja. Men så er det heldigt, at man ligesom kan nå, og som jeg sagde, nu ser jeg det bare positivt på det, ikke også? Det gør jeg altid. Så er det heldigt, at man kan nå at gøre noget ved det, når man har gjort noget ved det. Helt sikkert. Der sidder jo mange derude, som er, hvor du er for et år siden, som ikke tør at række ud, som ikke tør sådan nogle ting med at jeg har brug for hjælp, eller jeg kan godt selv, eller det er jo det, alle tænker, jeg kan godt selv, eller der må også virke men jeg ved, hvordan det fungerer, og sådan nogle ting der. Det ved jeg godt, du gør. Men de skal bare tage kontakt til dig. Det er glad for, hvad du siger. Det er glad for, hvad du siger. Men ja. Bare gør det. Det er det bedste, du kan gøre for dig selv. Ja.
Og hvis ikke, altså, bare få en eller anden form for hjælp. Ja. Altså, jeg siger nødvendigvis ikke mig, men så længe at du gør noget ved det. Altså, fordi der er altså nogle mennesker, der er klogere end du er på nogle punkter, og det gør altså meget at have en ven, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, ja. Og have den der, jeg forstår dig egentlig også godt. Men jeg kan også godt forstå det, fordi der er jo, man hører jo meget om sådan nogle coaches. Der er jo mange, jeg vil ikke sige skrækhistorier, men der er jo nogle, hvor folk de ikke har fået, hvad de ligesom har forventet og sådan nogle ting der. Og det er sådan det ting, jeg synes, der er synd, og det er også derfor, at jeg går meget op, at man kan mærke mig i mit forløb. Altså man kan mærke, hvem jeg er. Ja, altså jeg lægger mit liv i dine hænder, så at sige. Ja. Ikke? Altså, og min tillid til dig. Det er derfor skal man også kunne mærke, hvem er den person, man mærker personen. Og ja. Det er også det, som jeg altid siger, hvis nu det er, at folk de sådan, hvis jeg snakker med folk, og sådan, de kan overveje, der er sådan, hvis det ikke er mig, så bare gå efter din mavefornemmelse, så kan mærke, vil personen mig det bedste. Ja. Og så bare række ud til en, hvis du rigtig kan mærke, at ham her, han går meget op i det. Ja. Men det er også fordi, at det at være overvægtig, det er et tabu, og folk vil helst ikke snakke om grunden til, årsagen til, men det er, hvad det er. Ja, man kan måske godt lide at så give skylden til andre ting. Så det har folk meget nemt ved måske nogle gange. Også det. Og hvad tænker du, når du siger tabuer? Jamen, vægt, det snakker man ikke om. Nej. Det ved jeg for mig selv. Der er ingen, det er kun dig og mig, der ved, hvad jeg vejer. Men ja. I dag er jeg ikke flov over den vægt, jeg har. Nej. Som mit udgangspunkt. Eller førhen. Jamen, jeg kunne kigge mig selv i spejlet. Jamen, der er for mig, ikke? Ja, og så kan man enten gøre noget ved det, eller lade være. Der var også noget tid, jeg kan huske, hvor lang tid det var, men da vi startede op, der var du meget usikker på at fortælle mig din vægt. Kan du huske det? Ja. Det kan jeg huske. Ja. Det kan jeg huske. Som om det var i går, faktisk. Jeg synes, det var... Men jeg sagde også det var så flovt, at jeg har behandlet mig selv så dårligt. Men hvad var det så, der var... Jeg kan ikke huske, hvad der skete, men du endte jo så med at fortælle mig det alligevel. Men jeg tror, men som jeg husker det, så fortalte jeg dig, at det behøves du heller ikke. Men det ville være en god idé, at vi gør det, for vi ligesom kan, at så kunne du selv holde styr på det. Ja. Og så endte du med at så lægge den ind alligevel, kan jeg huske. Ja. Jeg gik ud og købte en badevægt. Det var også en vis så er det også fordi, du har troet på dig selv, der har troet på mig. Altså så tidligt i den. Og det var det, som jeg sætter meget pris på. Jamen for at det skal være et godt forløb, både for dig, men også for mig, så er man nødt til at tro på hinanden. Ja. Jeg er nødt til at tro på, at du vil mig det bedste. Og jeg er nødt til at tro på, at du gør dit bedste. Ja. Det må man sige, det har vi begge to gjort. Ja. Det har vi i hvert fald. Så minus næsten 30 kilo. Ja. Og en helt anden hverdag på et år. 12 måneder. Ja. Er det ikke vildt, at alle, hvor mange år har du brugt på at have det på den måde, du havde før? Rundregnet. 20 år. 20 år. 20-25 år. Ja. 25. Nej, det kan jeg. 30 år måske. Ja. 30 år. Ja. Det er lang tid at bruge på det. Jeg havde en periode, hvor jeg tabte mig 35 kilo. Der var jeg helt nede og veje 52 kilo. Ja. Men det var ikke holdbart. Nej. Hvor lang tid er det? Det er nok 35 år siden. 35 år siden. Og så... Så, jamen, jeg har altid haft
former. Ja, det har jeg også, så det skal det ikke. Men jeg har altid kunne bevæge mig, og jeg har sågar på et tidspunkt løbet faktisk 10 kilometer. Det gør jeg også, det kunne jeg så ikke holde til åbenbart, for så bliver jeg skadet af det. Ja, det gjorde jeg også. Men jeg kunne løbe 10 kilometer. Og det havde jeg aldrig troet, at jeg skulle løbe 10 kilometer. Men det er vildt at tænke på, fordi hjernen giver altid op, før kroppen gør. Ja, du kan jo gå og bilde dig alle mulige dårlige undskyldninger ind. Hele tiden. Du er, hvad du tænker, så du tror på de tanker, du ligesom har. Ja. Det er også derfor, at lad være med at stå op om morgenen og så sige, jeg er træt i dag. Det er det dummeste, du kan gøre. Ja. Altså, så tror du jo på det. Ja. Der er jo en grund til, at nogle mennesker, at man oplever, at, nu skal jeg passe på, at man får klog på det her, men der er jo nogen, der har mentale problemer i forhold til de på psykiske afdelinger, psykiatriske afdelinger og sådan noget der. Og der er jo ikke noget kemikalier, som sådan er galt med dem. Det er jo bare deres tanker, de har ladet dem slippe så meget løs. Ja. Det kan være, at jeg tager fejl her, jeg ved det faktisk ikke, men det er sådan en forestilling, jeg har. Altså, at man kan godt tænke sig frem til at blive syg, hvis det giver mening. Ja. Det tror jeg også på. Det tror jeg virkelig, man kan. Selvfølgelig siger jeg ikke, at selvfølgelig kan der godt være nogle mennesker, der har nogle ting, der ligesom kommer af ren og skær, altså rigtig sygdom. Der sker et eller andet med dem. Jamen, du kan bilde dig selv alt ind, og så tror du på det. Jeg plejer altid at bruge sådan et eksempel med, der er jo en grund til, at der er nogen, som måske har mistet alt, som er hjemløse, som alligevel er glad hver dag. Men der er nogen, som har alt i hele verden, som er deprimeret. Ja. Ja. Altså det er jo fordi, dine tanker er virkelig stærke, og det som jeg har læst og lært, det er, at når du tænker noget i din bevidsthed, så vil det ryge ned i din underbevidsthed. Ja. Kroppen husker, og så lige pludselig kommer det ud i en fysisk form. Ja. Så jo mere du tænker, jeg har det på den måde, eller jeg er træt, eller jeg er sådan, eller jeg er måske det eller det, jo mere vil din krop tro på det. Ligesom det er også, folk de siger, jeg er A- eller B-menneske. Men det er jo ikke fordi, du er født A- eller B-menneske. Det er jo bare fordi, du har fortalt dig selv så mange gange, at du tror på det. At du tror på det, og så lever du efter den ting jo. Ja. Det er vildt at tænke på. Ja. Så man skal bare bilde sig selv ind, at man ligesom... Men i dag bliver en fantastisk dag. I dag bliver en fantastisk dag. I dag der vinder jeg den. Jeg vinder mandagen. Ja. Jeg vinder dagen, og jeg gør de ting, fordi jo mere du tænker på det, jo mere vil din hjerne lede sig hen imod det, som du tænker på. Så det er bare, altså det er sygt så meget, ens tanker, de kan ændre ens liv. Ja. Det synes jeg, det er fantastisk. Fuldstændig fantastisk. Ja. Så kan man være... Men... Jeg kan også huske på et tidspunkt, der fandt jeg ud af, at der boede i Hjørring. Det var sjovt at tænke på. Ja. Det har jeg jo ikke vidst til at starte med. Verden er jo lille åbenbart lige pludselig. Jeg har jo kommet meget i Hjørring. Hvad så i forhold til... Jeg tænker sådan... Kan du se... Det ved jeg kan. Er du færdig med at være overvægtig? Altså i den forstand, men kan du se en fremtid nu? Fordi nogle de taber sig måske, og så når de så har tabt sig, så er det sådan, nej, hvad gør jeg, hvis nu det her sker? Eller hvad gør jeg, hvis det her sker? Du ved, den der med, man er ikke lige parat mentalt til at være i den vægt, man er i nu. Fordi der er jo en grund til, at folk de taber sig og tager dem på. Ja. Giver det mening? Ja. Mit problem, det var, at jeg overspiste, og så spiste for lidt protein. Og spiste... Så jeg skal finde en balance, et niveau, hvor jeg får dække de behov, og stadigvæk holder vægten. Ja. Hvad for en ro har du? Altså har du den ro inde i dig selv nu, hvor du kan sige 100% med sikkerhed, jeg kommer aldrig tilbage i den gamle livsstil? Det kommer jeg ikke. Hvad er det, der har gjort det?
føler du? Jeg kan mærke det i min krop. Du kan mærke det i kroppen. det er fandme også... Altså, det er jo... Jeg er lykkelig. Jeg forstår jo godt, hvad du mener. Ja. Så fordi jeg forstår jo godt, hvad du mener, for jeg har jo selv været igennem det samme. Så efter, man kan mærke, man ved ikke, hvordan man skal forklare det, men jeg kan bare mærke det. Ja. Det er sådan, den der, man har sådan... Altså, jeg kan mærke det hernede. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, derfor jeg spørger dig. Og herinde. Ja. Jeg er svært til at få det som jeg føler... jeg har det på samme måde, som du har. Jeg er svært til at få det ned ord på ord og forklare det. For jeg føler, at det lyder så dumt, når jeg siger tingene. Ja. Og det er også derfor, jeg føler, måske du havde en bedre forklaring på det. For jeg føler, jeg har jo den samme ro der med, at jeg kommer fandme aldrig nogensinde til at være sådan igen. Fordi jeg ved, hvor meget det gjorde skidt for mig. Men der er jo, det er jo det, jeg siger, men der er jo nogen, der tager dem på igen. Og hvorfor har de ikke den følelse? Altså, hvad er det, der har gjort, du har fået den følelse? Tænker du? Tror du? En del er også, at det at have arbejdet med psyken og det mentale. Alle de samtaler, vi har haft med det. Ja, alle de ting, der er ændret. Du ser anderledes på ting, på det, der er negativt. Du ved, hvordan du skal handle eller gøre ting. Er der nogle ting ved det, som vi har arbejdet med, der har gjort, du har det på den måde? Kontra hvis nu, lad os sige, du bare gik ud og prøvede at tabe dig selv i 35 kilo, tabe de kilo. Er der nogle af de ting, nogle af de ting, vi har gjort sammen, som har gjort, at det så har været nemmere for dig nu? Hvis du forstår, hvad jeg mener. Jamen, den der med at vinde dagen, og det link, du sendte med ham, hvad hedder han? Ja, det er ham der Shaolin. Ja, Shaolin. Shaolin-mesteren. Ja. Conquer the Mind, eller... Ja, det kan jeg huske til dig. Det er heroppe, det foregår. Ja. Så for dig har det været... Folk er jo forskellige. Der var nogen, der godt kan lide det der med, at de bare mig skriver, men nogen kan godt lide de planer, jeg laver. Men for dig, der var det den mentale træning, vi havde. Ja, også. Ja. Fordi det hele hænger sammen. Ja, selvfølgelig. Du kan ikke bare tage én ting, og så lade alt det andet stå til. Nej. Og du kunne lide maden forhåbentlig. Det er ikke, fordi du har spist... jeg kan lide det er så lækker noget mad. Ja. Altså, ja. Det er jo... men som du selv siger, også for nogen er det bare det der med at få den rigtige mad, og finde ud af, hvordan man kan spise, altså i maddelen, ikke også? Ja. For jeg føler også, for dig har det været en blanding af mange forskellige ting. Vi har jo mange samtaler med omkring det psykologiske og mentale, men også med det med maden var jo også en essentiel del af det. Ja. Og så selvfølgelig bare det der med, at man ligesom har en, man står til ansvar for en gang i ugen, hvor der står sådan på, at nu skal vi lige gøre sådan og sådan, ikke også? Ja. Man får en videobesked, så man ikke bare sådan får en tekstbesked eller andet, ikke også? Ja. Det har i hvert fald, det føler jeg, at mange har fortalt mig, at det har gjort meget for dem. Helt sikkert. At det ikke bare er sådan, ja, det er godt gået, hej du. Ja, nej, du engagerer dig i min person. Ja. Og det er vigtigt. Også for at det skal kan lykkes. Sådan har jeg det i hvert fald. Jeg vil gerne gøre det godt. Mm. Det har du så også gjort. Ja. Altså, det er lidt roligt at sige. Ja. Det har jo været vildt. Altså, det er jo... du er jo pragteksemplar på, hvad der kan ske, hvis man tager skeen i den hånd. Altså, det er sådan... hvis du står oppe i en ordbog, hvor der står pragteksemplar på at tage skeen i den hånd. Altså, hvis det var sådan en hel sætning med det, så ville der være billedet af ned, føler jeg. Altså, det er det virkelig. Altså, det er sådan... Det er så vildt, at der er sket så mange ting for dig. Jamen, det er jo, jeg har altid sagt til mine børn, du kan, hvad du vil. Mm. Det er rigtigt. Og den er jeg jo nødt til at efterleve selv. Det er sjovt at tænke på, fordi jeg havde aldrig nogensinde i min vildeste fantasi troet, at jeg skulle lave det, eller sidde her i dag. Aldrig. Nej. Aldrig nogensinde i min vildeste fantasi for... Ved min side. Ja. Ja. Det har været, jeg føler mig ikke helt klar endnu til at slippe dig.
Nej, det behøves det heller ikke. Men altså, altså, man kan sige, du vil jo også gerne, nu er vi jo gerne stadig med at tabe os. Vi vil jo gerne længere ned, det er jo klart. Mere vil gerne have mere, ikke også, og vi er jo nok ikke helt færdige. Og det er jo også, jeg vil også blive ked af det, hvis vi skulle stoppe nu. Det er jo klart. Det bliver jeg alligevel uanset på et eller andet tidspunkt. Det har jo været sådan, det har været noget hyggeligt, det er meget hyggeligt. Det har været overvældende på mange områder. Altså jeg er meget sådan, jeg er let til tårer. Ja. Meget følsom menneske, og når jeg kan mærke, at mennesker vil mig noget godt, så bliver jeg rørt. Ja. Ja. Der har også været nogle gange, det behøver vi ikke at... Der har været nogle gange, men det har jo været... Ja. Men det har for mig har jeg set det som en rar ting, hvis det giver mening et eller andet sted. Altså det der med, at du tror på mig så meget, at du kan lukke dig op for mig, og så have nogle, vi har haft i samtaler, ikke også? Ja. Og det er bare også bare... Jeg er glad for, at du føler også, og forhåbentlig føler, at jeg har taget imod det med åbne arme. Helt sikkert. Og været der. Så... Men altså, Lene, vi skal jo bare fortsætte med at kæmpe videre. Ja. Der er jo ikke så meget det. Vi skal jo bare vinde dagene og sørge for, at vi taber endnu mere og alt det der. Ja. Og nu har du så også vundet dagen i dag. Lige indtil du så valgte at lade være med at slukke lyset på bilen, så den er gået tør for strøm. Og så skal jeg hjælpe med at starte den. Så er der 2 stærke fyre her, der kan... Selvfølgelig er det det. Jamen, det skal vi nok... Men altså... jo, jeg er så taknemmelig og ydmyg og stolt af den hjælp, du har givet og giver. Jeg kan altid, jeg kan altid sådan, jeg er også meget ydmyg. Jeg er taknemmelig for, at vi har haft det samarbejde, som vi har, og du åbner dig så meget op. Og altså, du takker mig, men mest af alt, så skal du jo takke dig selv, Line. Fordi jeg har jo vist dig vejen, men jeg har jo ikke, du har lavet 99% af arbejdet. Jeg har bare peget. Det er det, jeg har gjort. Jeg har jo bare peget og sørget for at gå i en rigtig retning. Så husk at takke dig selv, Line, fordi det kan du eddermame være stolt over, det du har gjort. Altså det gør man ikke bare lige. Tro mig, nu har jeg haft med rigtig mange mennesker at gøre, man gør ikke bare lige de ting, som du gør. Der skal man virkelig være bygget anderledes. Så der skal du takke dig selv. Tak. Og jeg er også glad for, at du kom i dag. Ja. Jeg er meget glad for, at du kom i dag. Så nu er jeg glad resten af dagen, for nu føler jeg, at det hele, det skal nok... Og fløj sommerfuglen også. Sommerfuglen? Ja. Er det du kalder bilen, eller hvad? Nej, det var dem, jeg havde i maven. Nå, det kan godt være, du kaldte din bil for sommerfugl. Det ved jeg jo ikke. Sådan er det altid. Ja. Men det er sådan... Ja. Det er, når man har det godt med mennesker, så ryger det hurtigt væk. Føler jeg. Ja. Når man kan mærke sådan ting. Det er sådan... Man føler sig tryg. Ja. Men jeg føler selv, jeg er god med mennesker. Jeg er god sådan til at... Ja. Det er fordi jeg altid bare mig selv, så må folk justere ud for det. Ja. Men jeg har følt og føler mig tryg. Ja. Og når jeg gør det, jamen, så giver jeg, hvad jeg har. Sådan er det. Ja. Jeg sagde faktisk også til sig, at det var vigtigt, hun var i dag, så det sådan, at der var en kvinde, der var gravid, så det er lidt mere trygge rammer for... Det skaber lidt... Ej, jeg driller bare. Ej, men nu har vi været... Det er jo ikke, fordi vi bare har skrevet sammen i et år. Vi har jo ikke bare skrevet sammen i et år, og så har vi ikke set... Du har jo set mig, hver uge har du set et ansigt af mig, plus vi har snakket i telefonen op til... Jamen, det er noget andet. 20 gange eller 30 gange, når vi snakker i telefonen sammen. I hvert fald mange gange. Jeg kan huske, der var et tidspunkt... For det kan jeg huske. Der var et tidspunkt, hvor jeg var på vej hjem fra fitness her. Jeg kan huske, der var mørkt, og jeg kan huske, at vi snakker omkring lige præcis... Der var nogle udfordringer, du havde. Jeg kan huske det, som det var i går, og jeg kan huske lige præcis, hvor jeg gik. Det var nede omkring i Aalborg Centrum. Jeg kan huske, hvor jeg gik, hvor vi snakker om de ting her. Det kan jeg faktisk huske. Ja. Og så til resten af gangen, der er jeg bare sat hjemme på kontoret jo. Ja. Fordi der jeg altid er. Ja. Men jeg er i hvert fald glad for, at du kom i dag, Lene. Tak fordi jeg måtte. Det er fantastisk. Fuldstændig. Hvis du har noget
som du er nødt til at sige på, ikke fordi du skal, men hvis der er noget, du lige gerne vil ud med. Det kan også være, at vi bare skal slukke det der, så hvis du gerne vil have det, og sige det. Det ved jeg ikke, hvad det skal være. Nej. Jeg synes, jeg har sagt det hele. Jamen det synes jeg. Jeg er jo, altså, jeg har fået som, det er sådan helt, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv, når jeg får så meget ros. Det er sådan lidt, det skal du bare tage imod. Det er jeg dårligt til, men det... Ja, det er jeg også.